alle snakker om klassen. Hvem er din yndlingsperson fra serien? Hej, jeg tror, jeg vil bare sige, at min yndlingsperson i klassen, det er Signe. Jeg vil bare sige, at min yndlingsperson i klassen, det må da ikke være Tilde, fordi hun er super frisk og sjov og skideskæg. Så ja, vi ses. Hej, jeg elsker klassen. Hej, min yndlingsperson fra klassen er Liam, og det er fordi, han er meget, meget modig og tør det meste. Den person, jeg bedst kan lide, det er nok Emma, fordi jeg synes, hun er en rigtig god skuespiller, og jeg synes ligesom, hun er den bedste. Hej, min yndlingsperson, det er Tilda fra klassen af. Jeg synes bare, hun er rigtig sjov, og hun har en god personlighed, og hun er god, og hun er modig. Også da hun spurgte Liam, om vi skulle være kæreste, det synes jeg, det var rimelig sejt, gjort for jeg turde ikke selv det. Hej Ultra, jeg synes, den bedste person fra klassen, det er Cornelius, fordi at han, ja, han er bare lækker. Oh. Jeres stemmer er talt op, og den person fra klassen, som I bedst kan lide, det er Tilde. Til næste gang vil vi gerne høre, hvilken scene fra serien, I synes var mest cringe. Send jeres videoer til ultravideo@dr.dk eller til Instagram Direct.